fra min USA, hvor jeg i dag er i Valley of Dreams. Vores Navajo-guide, han siger, at det her er det første område, man kommer til her. Det hedder Guardian. Og herovre der er det særligt den tynde spire, den tynde hudus, der står her i baggrunden, hedder The Sentinel. Hvis man er glad for hudus, så er det her bare simpelthen stedet. Der er hudus alle steder. Her i Valley of Dreams, jeg er med en Navajo guide. Jeg skal nok ledsage denne her med en link til, hvordan man booker ham. Vi har kørt i vores egen firehjul trækker herud af sådan en lille smule. Rough vej, men så heller ikke værre. Så det var sådan set bare fuld følge hans fodspor. Og så en god tur på en lille time rundt i det her hudus paradis. Stedet rummer simpelthen så mange fantastiske former. Men der er nogen, der skiller sig ud. Og der er nogle andre, vi også lige skal se. Alien Throne for eksempel. En meget, meget kendt hudu. Så. Så er vi kommet til områdets store begivenhed her. Alien Throne. Som ifølge Navajo er sådan et symbol på den rejse, deres forfædre de har taget har set det sådan en slags en milepæl, en milestone, milemarker, for at de er kommet hertil. Meget, meget flot. Det er godt, vi har en guide med, fordi at det er faktisk ikke så let at finde selv en sten, der er så meget, meget highlightet, så er det faktisk lidt sødt. Vi er lige i den gyldne time nu. Her i Valley of Dreams. Og det er godt nok et drømmescenarie.